I kan se min facecam bare på grund af, jeg har lidt problemer med mit andet optageprogram. Det er derfor, jeg filmer med OBS. I skriver, hvis I synes, det er godt eller skidt. Hold op bagfra. Wow, hack. Cool. Oh, de ser godt. Jeg hader dem, mand. Jeg blokerer lige alle. Jeg gør også sådan, jeg heller ikke kan høre dem. Jeg håber i hvert fald, det er fint nok, I kan se min webcam. Og mit nye headset. Razer. Hvad sker der? Uff, kunne jeg... Af den grund, så kunne jeg ikke rykke mig i spawn. Det er en fejl. Gå nu, fucking noobs. Lol, jeg er høj. Jeg flyver op i luften. Prøv at trykke mellemrum en gang. Hvad er der? Har jeg trykket mellemrum en gang? Ja. Så er den nede på jorden. Nej, det er jeg ikke. Det er en fejl. Det er så en meget stor ulempe for dig. Nej! What? Hvad fanden er det for en grill? Kan lide den nye? Det er Rocket Cup. Den er pisse grim. Den er mega awesome. Vi har tabt. Hvorfor? Derfor. Har du åbnet nogle kasser der? Nogle af de nye? Især fordi jeg har en kniv. Jeg har bare ikke unboxet en af mine venner her. Så kan det være, at vi kan noget mod den nu. I siger, hvis kvaliteten er god eller dårlig. Jeg vil i hvert fald sætte kvaliteten væsentligt mere op end på legestuen. Jeg elsker min kniv, men jeg kan balancere med den. Flasher. God flash, så kom der ild. Du sagde, jeg flasher, så kom der ild. Wow. Det giver sgu da ingen mening, at de kan dræbe os alle sammen, uden en af dem dør. Det giver sgu da ingen mening. Jeg tror, der er lidt mellem det. Men det her, jeg gør, når I ser den her video, så er den oppe. Hvad fanden laver han? Jeg følger bare efter den der bombe. Wow, jeg skyder ham i hovedet. Pas nu på, Ibsen. Der er en deroppe. Jeg vil have min tilbage. Run, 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 run. Wow, hvor er en noob. Du dør nu. Lol. Hvorfor kan du bare gå hen med kniven og bare sige stop, og så sige, at de må dræbe dig hovedet? Det gør jeg en gang med dem. Hvad? Lad hun bare knife sig så? Mhm. Fordi man er jo død. Flash in the middle.
kommer du? Nej! What the fuck? Det der, det mener han bare ikke. Emil. Wee, jeg er minus en. Der er nogen derinde. Tag i short. Til videre kan jeg ikke se nogen. Jeg har flashet. Bamer! Bamer! Han kommer ud! Han reloader! Nej! For to! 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 Der! Nej! Du dør. Han kommer bag dig. Gå nu ned og tag den bombe. Jamen jeg dør jo, hvor du hele tiden siger sådan der. Så du ham eller hvad? Endelig. Ring Kisa. Vi har kun rekordet 6 minutter. Eller jeg har. Jeg skal til at sætte det i gang lige om lidt. Hvad filmer du med, Ibs? Hvad? Hvad filmer du med, Ibs? Det er sådan noget specielt noget, der er sådan Mac. Gå tilbage, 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 tilbage! Jeg kommer. Med noget, jeg skal lige tænke, screen recording tool, som jeg har købt for 9 år. Bagfra. Ja! Han kommer nedefra. Nedefra, hvad er det? Quality, det skal være høj. Og fraps, det skal være så højt, den kan. Det er FPS. Det er lige billigt. Det her, det er GG game. Cyborg. Hvad? Jeg har fået en fejl. Har du? Ja. Yeah. Hvordan? At den der decoy, den skal da være med larm for os. Wow. Jeg vil nu få en knife. God idé. Mhm. Oh my god. Jeg har sat dem til at kunne høre spillet. Oh my. Hvad? Jeg var for lidt. Jeg synes i hvert fald, at I skal tjekke Ibsens kanal. Ja, og jeg lægger også linket i beskrivelsen til din. Der er i hvert fald på Ibsens hoved inde i spillet, der med det lille, der trykker I på, så kan I komme ind på hans kanal. Eller I kan bare se linket nede under. GG. Princess Celestia. Det giver sgu da ingen mening. Han ved ikke engang, at vi kommer derfra.
Jeg hører Fade lige nu. Kender du den? Det er derfor, at man jo ikke, at du ikke kan høre noget. Det er en ulempe. Kan du bare sætte ind efter videoen? Hvad mener du? Kan du høre selv musikken? Jo. Det er dumt, fordi så kan du ikke høre spillet. Jo, jeg har skruet højere op for mig spillet. Det er fra NCS, det er no copyright sound. Sorry, dude. Wow. Skal du have en AK? Der ligger en red line. En red line? En red line, så du. Så min flotte kæde på et tidspunkt, jeg lavede et headshot. Nej. Med mine teammates. Ja. Yeah. Det så jeg godt. Jeg blev skudt bagfra. Oh my god. Det er en hacker. Synes du? Det er hende der, den der Princess Celeste. Der, ja, eller så er det Ivan, der hacker. Han kan ikke være så god. Jeg har en Vanguard mønt. Han har kun spillet 64 timer. Eller så er han bare smurf. Det har han sikkert. Åndssygt meget. Med Gobel Elite. Åh, jeg fandt den ikke. Wow, hvad sker der? Hvor blev han skudt fra? Tunnel. Han kommer frem nu. Nej. Så fik jeg dem ikke. Hvor er det synd. Jeg gik ellers ind med at rulle godt. Han kommer op fra vinduet eller dør, eller fra der du er. Eller så saver han. Nej, han kommer også fra... Han kommer. Han ved godt, at han ikke kan save, han ved godt, at han kan nakke os. Det vidste han. Emil, skal jeg gemme den, ikke jo? Ja. I stedet for at tage en M4S? Ja. Kan du godt finde ud af at bruge den, ikke? Ja. Kan du så købe et våben til mig? Som hvad? AK? Ja tak. Kan du få den ikke ud? Ja, for jeg er ikke god med den. Jeg skal den her hen i hjørnet til dig. Princess Celestia. Det var hende, jeg dræbte. Ved du godt, hvor Princess Celestia kommer fra? My little pony. Hey! Come on, Emil! Break him! 10.000 skud. Jeg altid filmer sådan en competitive, hvis jeg gør. Jeg deler den op i to. Når der er halvleg, så deler jeg den. Eller så laver jeg bare en lang video, så klipper jeg bare lidt i. Det gik da fint nok. Jeg skulle bare have gå ind i gangen. Fordi, ja.
Og det hashtag Negev, hvorhenne? Hvad? Hvorhen døde hun? Midt! Kom. Vent. Vores team er gang. Du vil gerne have igen. Jeg fik hende der princess. Jeg fik hende headshot. Hende med head. Og der er titisporn. Var det ikke bedre knife? Ah, bare lige lidt mere print for at skyde headshot. Vi kan måske det her. LMG. Jeg kunne få min kills, men det gav jo næsten. Jeg ligger lige. Gør vi sgu da ikke. Jeg er død flere gange. Og så plus jeg lige et mere point. Der står en med Negev derude, Emil. Der er en, der har en Negev. Step. What GG? Vidste engang jeg havde bomben. Vidste du ikke det? Nej. Skal jeg være newbie? Nej, nej. Bare vent til sidste runde der, og så køb den der. Negev. Jeg har ED. Flash. Team Flash igen. LMG, fordi jeg flasher. Jeg flasher alle langt op. Han, de er oppe i sporen. Hold mig bagfra. Emil, kom. Kom! Nej, der var med at dræbe ham! Lad være. Silencer! Jeg har en guardian i min hånd. Ved du hvad en guardian er? Der er USP guardian, så er der MFADS guardian. No! Åh, perfekte flash. Nej, smoke jeg lavet. Den kastede jeg ikke herfra. Kastede den over for det andet. Der dræbte du ham, der var dernede. Hey Emil, ned på Allan. Allan. Oh my god, ham der Robin. Han er nok dårlig. Nej, Robin er 6.
Nice dudes, nice. Skal også have super. Og prøv at bøje og kappe igen, tjeningi, ajao. Time to be a newbie. Time to be a pro YouTuber. Hey. Nej, jeg gider ikke. Emil, løber du shorts, løber jeg lang? Nej, jeg løber lang. Ikke lang. Kom nu, løb, gammel mand. For ham. Headshot. Hvorfor nitter du support? Total LMG support, vi bare er. Wow! Hvordan fanden kan passen på? Er det hans teknik? Er det hans teknik? Come on, Queen! Fucking Queen Noob. Fucking Queen Noob. Fucking Queen Noob. Man kan... Det gør han. Så se det der newbie time. Reload newbie. Free little bitch. Han skal reload. Han dør. Han er mega nu. Undskyld, jeg rater så meget YouTube, men det er de her små news, man. Jeg hader også bare nogle, når folk lige kan spille. Se, man køber. Prøv at se, folk køber bare. De der to, de køber. Det skal man sgu da ikke. Jeg gad godt, vi havde vundet pistol round. Så havde vi også nogle penge. Hvad mindre jeg lige får killed him. Han tager ikke mit våben. Nej, han gør ikke. Emil! Ja? Må jeg knife dig? Hvorfor fucking flasher du mig? Fordi der var en heroppe. Han er herinde. Min ekko! Ekko vildt mig! Ja! Er du glad for, at du har første gang holdt en vulkan? Det er ikke første gang. Ad, den er klam. Den er klistermærker på. Ad. Bu for dig. Tak for kill. Der er en til. Tak for kill. Du er klam. Du skal ikke KS. Jeg KS ikke. Jeg hjælper dig. Du KS'er mega meget. Ja, det der KS. Total KS. Jeg skader ham fucking meget. Baby. Brækker du dig? Hvad? Wow, hvorfor så jeg ham ikke? In the corner, rushing. Come on, in the corner. Ej, han... Ja, bitches. Var det der virkelig kors? Jeg hjælp dig sådan, du døde. Men du døde alligevel. Jeg håber, vi vinder. Nu går jeg i mig en klam noob-mode. Hvorfor? Det kan godt være, vi vinder. Men jeg korset ikke. Det var tæt på. That headshot, dog.
Wow! Dengang... Hey, noobs! Noobs, hey! Hey, lang! Du dør, når du går ud! Ram! Han kommer! Ja, lang! Hallo, vi kan ikke tabe det her pik. Prøv lige, så du hvor tæt på det var, jeg tog 3 i mil. Du skylder mig en 10'er. Hvorfor? Du skylder mig en 10 kroner. Hvorfor? Det gør du bare. Emil, hvad med at åbne en CSGO-server? Det er også det, jeg tænkte mig. Jeg skal snart til at lave en unboxing-video på min kanal. Jeg har nyt min mikrofonstativ. Jeg tror, de er short. Var det dig, der kastede smuk? Nej! Jeg har dræbt, you have made your points, 50.000. Se, hvor meget vi taber. A. Jeg vil gerne have en Dragon King. Wow. Det er det kun held. Okay, YouTube, I må skrive, at det her er en heldkamp eller uheldig. 10 likes, så kommer der en ny video op. Det ruller over skærmen. Nej, det ruller ikke over skærmen. Jeg tror... Jeg bruger min Hyperbeast. Bare Hyperbeast? Hvad er det for noget? Et fedt skin. Jeg skal have Hyperbeast AVP. Den er fint. Det er den fedeste gun ever. Så smoker vi lige der. Au. Pas på. Pas. Skyder nu lidt efter dem. De kommer ikke ud endnu. B. Jeg tror de er B eller midt. Pas på bag dig. Ja, bagfra. Wow. Reload. Hallo, de er altså B. Eller A. Lad nu være med at vise din kniv. Det er faktisk... Det er ikke så vigtigt, at du viser en dum kniv. Så tager du den der. Hvad siger I til Ibsen? Det her. Eller det her. Emil. Hvad skal jeg skyde op henne? Du skal skyde op i loftet. Okay. Se. Sag, skyd, ikke skyde. Okay. Så. Emil! Wow. 6 liv. 6 health. Ej, jeg kom til at lave en epic fail. Epic fail. Shot. Shot. Det er til at prøve at slå vores teammates i stykker. NB. Wow, shot. Shot! Shotty! Shotty. Det er GG. Det her det er GG. GG. Skal vi lige have fået en lille smule mere musik til min...
Mie, har du ikke været i skole af? Nej. Hvorfor skal jeg? Har ikke været i skole, for jeg har haft rigtig ondt i maven. Fedt, der er jeg. Det er det der, der står på skærmen. Så mange likes, så kommer der mere til denne her klamme video. Se, det der scroller lige over skærmen. No. Det der scroller... Wow. Hvorfor står 00? Det stod lige 00. Det er sådan nogen der. Det der står lige deroppe, så mange likes, så kommer der en mere video. Ja. Eller likes hjælper i hvert fald min kanal rigtig meget. Likes. Jeg er pisse træt. Hvad er klokken egentlig? Ved jeg ikke. 3, 1. Lige en 3. Er den 3? Ja. Nej, den er ikke. Det lignede. Jeg er pisse træt. Hallo. Let's dance. Emilia rusher ind til dem der. Mm-hmm. Det gjorde jeg så ikke så meget. De står bare med shotgun derinde. Han står og pikker, han pikker. Han er henne ved muren. Står lige... Nu kigger han. Det er lige. Så var det egentlig klamme. Watch him! Watch him! Go, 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 go! Take a Nova, take a Nova, take a Nova, take a Nova. Wow. Wow. Fucking heldig. Har han bomben? Wow. Oh my god, you lucky. Ja, han er pisse lucky. Lucky bitch. Det var også lucky, jeg fik ham der af den anden. Det vigtigste, det er at vinde den her dejlige kamp. Nå nej, hvordan tager man nu screenshots? F7 mener jeg. F7 eller F4. F12. Det er F12. Hvorfor? Det er noget, jeg skal bruge til mit billede på videoen. Wow! Ej, vi har tabt. Pas nu på. Til siden. Til siden. Den anden side. Du mister ikke din hyper. Tilfreds. Jeg synes... Hvorfor din ødelagt så meget? Prøv den her kampsnit. Det er en dårlig stand. Wow. Det er noobs open for real. Wow. Luksus, luksus. Jeg forstår ikke alt, hvis vi vinder. Hvorfor så mange likes? Så laver vi comeback. Ja. I starten der fører vi overhovedet ikke. Så mange likes! Så kommer der endnu mere. Jeg er ikke begyndt at sige, at jeg skal have likes endnu. Så mange har jeg heller ikke endnu. Men jeg synes, det er vildt, jeg allerede har 300 afspilninger i alt. Wow, det er da vildt. Det er på grund af, at jeg laver alle de challenge. Jeg er ved at lægge en choppy bunny op. Og blive en puzzle challenge, jeg tror det er derfor. Jeg tror, hvor de kan på spawnen.
Wow. Dol. Come back forever. Boom. Come back forever, live. Flash. Vil du flashe? Er jeg flashet? I'm 16, I know it. Well, just be like that dance floor. Come meet me. Du skal ikke koges! Det er koges, det der! Nej, det var ikke koges. Ham der var ved at skyde dig. Det var på grund af, jeg nåede ikke at gå videre til mit våben, men jeg havde ikke skudt på dem. Jeg kaster smoke ind til dem. Og så camper vi den fra den anden side. Show. I'm sexy and I know it. Woo! Før med at give ills. And I know it. Det er syg comeback den her runde, mand. Jeg tror kun, jeg har optaget en halv time. Hvad så? Jeg skal have nogen med i... De er kommet short. Der var også nogle A-lange. Der var faktisk pænt mange A-lange. Kommer de short? Short? Der var en short. To! Kom. De kommer ind! Lol, det er easy. Kom, protect me. Protect me. Nu smed de hende der princess ud. Protect me. Hey. The bomb is here. De saver. Wiggle, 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 yeah. Yeah. Wait. Yeah. Jeg skal ikke D-rank. Det kan du godt. Men det gør vi overhovedet ikke. Emil, skal du have autosniper? Nå, det har du ikke selv købt. Jeg kunne også have købt en Geo. Jeg går med dig. Tag du af i short, så tager jeg af lang. Så prøver vi smoke shot, og... Var det en god smoke? Det var det. Jeg har en, der åbenbart er mit største fan, som hele tiden åbenbart skriver til mig dag og nat på Skype og Steam. Hvorfor? Han siger, han elsker de challenges og sådan noget, jeg laver. Han siger, jeg er din største fan og sådan noget. Der er mange af min største fan. Men Lukas var bare en fufu. Jeg kaster granaten. Nå, den er B. Jeg camper ved... Nej. Er den A? Ja. Er han død? Er han død? Jeg er død. Åh, skal vi lige blære os lidt? Nej. God, we have a epic comeback. Come back. Kom nu! Nej! Hvorfor have det rigtig godt, YouTube? Have det rigtig godt. 10 likes, så ligger jeg mere ud. Hej hej, sig farvel. Hej hej.